Så hvis jeg skulle komme op med et bud på en vision for en bæredygtig transformation af byen, hvor man altså udnytter de her milliardinvesteringer i klimatilpasning i nogle synlige løsninger, der spiller sammen med byen, så synes jeg, det er på de her 3 områder, man kunne sige, man kunne have en vision. Altså selvfølgelig så skal de her fysiske løsninger, som jo er alternativer til kloakkerne, de skal virke. Det kan godt være, at de ikke virker første gang, vi prøver, men vi skal få dem til at virke. Og det er ikke fordi, det er raketvidenskab at få vand til at sive ned i jorden og holde det tilbage og sådan noget. Det kan sagtens lade sig gøre, men der er mange ting, der skal passe sammen, så derfor er det ikke sådan helt simpelt at gøre det. Men løsningerne skal selvfølgelig virke, og økonomien skal også holde. Så synes jeg måske, at forsyningssekretariatet er lidt stramt på det der, fordi det kan være svært at regne synergidelen med ind i det grundlag, man skal præsentere for forsyningssekretariatet. De skal fungere teknisk, de skal fungere miljømæssigt, her er det vandkredsløbet, det handler om, og så skal de skabe synergi med byen. Så synes jeg samtidig, som vi også hørte lidt om før, at det er rigtig vigtigt at få den her planlægnings- og beslutningsproces til at fungere. Og her der tænker jeg, at den udfordring, vi står overfor med klimaforandringer, det er måske bare en i rækken af en masse andre udfordringer, som vi vil skulle håndtere i denne her globalisering af vores lille land. Der er en masse andre udfordringer, hvor forsyning skal arbejde sammen med kommunen, og hvor kommunen skal arbejde sammen med en række andre aktører. Det kunne være rigtig smart, hvis man kunne bruge det her som også en slags læreproces. Og den tredje ting, det er innovation. Der er rigtig mange opfindelser, der ikke har gjort det nu. Jeg kommer med lidt eksempler til sidst. Men løsningerne, de kommer jo først, når man stiller spørgsmålene. Og vi er først lige begyndt at spørge, om der kunne være alternativer til rør. Hvis vi får rigtig mange, det skal fortsætte et kloaksystem. Hvis der er rigtig mange tage og veje, der bliver afkoblet, så kan det her servicekrav overholdes. Der er simpelthen, det svarer til, at man piller kloakledninger ud, hvis man piller huse og tage ud. Og de teknologier nu giver sådan lige lidt grund, hvad er det egentlig, man skal operere med, hvis man vil lave nogle alternativer til kloak, ikke? Så handler det jo altså om at få regnen tilbageholdt tæt på der, hvor den lander i forsinkelseselementer og måske lave noget regnvandsopsamling og have de her permeable overflader, skrue op for fordampningen, grønne tage, mere grønne byer, sikre, at der er plads til, at noget af regnen kan infiltrere. Og det kan se ud på rigtig mange måder, men man har i hvert fald brug for forsinkelseselementer, som her, det er en tør park, der ligger ude i Ørestad, og uden regnvejr, jamen, så kan folk altså bare bruge parken som et grønt opholdsrum. Men når det regner, så bliver hele parken omdannet til et forsinkelsesbassin, og vandet ledes langsomt ud den her vej. Infiltrationsplæner bygget ind mellem ejendommene, grønne tage, en masse forskellige typer af transportelementer skal man have, hvis man vil lave et alternativ til kloakken. Det handler så om at tænke byen som sådan en, på en måde ligesom en fraktal af mindre mønstre, der går igen i større og større mønstre. På en måde lidt ligesom et kloaksystem, bare oppe på overfladen. Altså hvor man holder vandet tilbage inde på den enkelte grund, og så tillader en andel at løbe videre til det næste system. Og så har vi jo lige været i USA, nogle af os, i efteråret, og der var vi over at se på nogle regnvandsløsninger. Og der så vi altså nogle eksempler på, at folk de primært laver en forsinkelse på egen grund. De laver måske ikke en 100% afkobling. Det kan godt være, at de ikke nedsiver vandet på deres egen grund. De holder det tilbage, nedsiver en andel, men er også tilladt at have et overløb ud til offentlig vej. Det var sådan et lille bitte forhave, hvor der kunne være et regnvandsbassin, der så tager noget af tagvandet. Og her der er det et andet eksempel, der alt det, man ser her, det er også en forhave, hvor der er lavet sådan en stavtebed, men hvor der samtidig er plads til, at der kan stå vand og sive vand ned. Og apropos det, jeg viser ikke nogen billeder af faskiner, og det er med vilje, fordi jeg synes, faskiner er en rigtig dårlig løsning, og jeg synes kun, man skal bruge den som den aller sidste element i en regnvandsløsning. Det er meget bedre at få det op på overfladen, fordi vi tilbageholder forurening, og vi forhindrer, at det stopper til, fordi vegetationen hele tiden genåbner jorden, den klokker ikke til, og man skruer også op for fordampning. Fordi de stopper til, og du kan ikke se, hvad der sker, og man tager vandet direkte fra sit tag, det er måske ikke særlig beskidt, man tager det også fra sin flisegang og sine indkørsler, hvor man måske bruger sprøjtemidler, og så leder man det direkte udenom den gode muldjord, som egentlig kan tilbageholde noget af forureningen og nedbryde den, og så leder man det direkte ned i underjorden. Man bypasser sådan set det topjorden, ikke? Så tager man ned i lerjorden, hvor der nogle gange er høj grundvandsstand, og man kan i det hele taget heller ikke rigtig se, hvad der sker. Så jeg synes, det er meget bedre at køre op på overfladen, hvis det kan lade sig gøre. Ellers så kan man lave et overløb fra sådan et bed her ud til en faskine. Ja.
Og her der ser I et vejbed, det er så også fra Portland i Oregon i USA, og der er det faktisk sådan, så at, er det ikke rigtigt? Jo, ja. Der er det også sådan, så at her der ryger vand fra vejen ind, men det er også sådan, så vand fra ejendommene, det må også godt løbe med ind i de her bede. Og så tænker jeg på, at det har vi faktisk allerede set eksempler på i Danmark også, fordi, undskyld, der kommer lige et par billeder mere. Det her, det er et lille bitte regnbed, der står, I kan se nedløbsrøret, det kommer her. Og så tager det her regnbed, jeg ved ikke, der kan måske være en kvart kubikmeter over, så er der måske 3/4 kubikmeter under, men det tager i hvert fald det første regn fra, og det her det er den samme bebyggelse. I kan se, hvert eneste nedløbsrør, det ender i sådan en lille bitte grøn plet her, og så er der overløb ud til vejen, og der løber det videre ned, og det her vand, så vidt jeg husker, så ender det i et grønt område, der ligesom hører til bebyggelsen. Og det er en vej før og efter en afkobling af vejen. Der har man så samtidig lavet sådan en vejforskyndelse. Men det jeg egentlig ville sige, det var det her. Fordi den er jeg lidt usikker på, om den egentlig, hvor godt man må det i Danmark. Jeg var lige ved at sige, at jeg vil gerne gense det der med de juridiske udfordringer, den er ikke lovlig. Du kan simpelthen ikke påbyde kunder at lave overfladeløsninger på nuværende tidspunkt. Nej. Altså jeg synes, det ville være rimeligt, hvis man sagde, okay, hvis jeg dimensionerer mit regnbed, så det har samme servicekrav, som vejen har, eller som byen har. Hvis nu det hedder en 5-årsregn, så laver jeg mit regnbed, så det kan holde 5-årsregnen fra min grund. Og hvis der så kommer mere, jamen så må det godt løbe ud på vejen, for det gør det alligevel også fra det offentlige system. Der er helt klart et mindset, hvor man kan sige, at mange kommuner tillader jo heller ikke, at det løber ud på vejen fra en have, så det skal kommunerne nok også teste. Men vi vil ikke påbyde folk at lave åbne løsninger på den måde. Okay. Men det er det, gjort i Brønd. Ja, det er det. Jeg har nemlig også et billede fra Brønd. Det er lovligt, altså. Det er ikke på påbud. Det er jo aldrig, man kan gøre det i ligger projektet, at hvis der kommer overløb i deres regnvandsbede, så må vandet godt løbe over til offentlig vej. Men juraen er bare ikke med på de der løsninger, så og det er jo det, der... Men ville det ikke være rimeligt, hvis man sagde, at bare det kunne tilbageholde det til samme niveau som på offentlig vej? Hvorfor skal de private ligesom overholde et højere servicekrav end resten af byen? Eller en kommune selv? Det har at gøre. Faktisk er det jo sådan, at de fleste haveejere ikke har nogen krav til, hvor meget vand de må aflede til det offentlige kloak. I hvert fald ikke, når det er almindelige boliger. Det er noget, man har fastsat nogle steder en lille smule lovligt. Jeg tror, at Miljøministeriet har prøvet at sige, at de har opereret med gråzone. Man har fået det ind i klimalokalplanerne nu, at man gerne må sætte befæstelsesgrader krav til befæstelsesgrader for en ny bebyggelse. Og det kan man så gøre ved at sige, at du må maks have 30%, eller du må ikke have nogen terrasse eller noget andet. Men du kan ikke stille krav om, hvordan din ledningsføring skal være. Hvis du har, som fru Hansen, har haft en ret til at have et underjordisk rør, kan du ikke sige, at nu skal det være okay. Men hvad med det der med? Og det er jo meget rigoristisk, men det er jo bare sådan noget, at du påfører jo borgerne en udgift fra et underjordisk rør, som de har fået lov til at aflede. Alt det. De må godt vise sig selv. De må gerne informationsmæssigt, hvis du kan få det ud. De må godt lade det løbe ud. Løbe over. Okay. Der er så en kommuneting, fordi de fleste kommuner vil ikke have, at det løber ud på vejen, hvis man først er udtrådt fra regnvand. Ja, det er egentlig den, jeg tænker på, om ikke man godt må det tilbage betale. Det er et mindset, som kommunerne også skal operere med. Jeg synes jo, Carstens projekt her i Nordland er et glimrende eksempel, altså hvor man tilbyder det, hvor man siger, at man giver en offentlig løsning, og så kan man koble sig på af frivillighedens vej. Så den skal jo ikke lukkes på, at man ikke kan tvinge folk ind, og det taler jo netop for at komme ind i en tidlig dialog, fordi det man gerne vil er at tale også mere værdier for den private, i stedet for bare at tæve med en juridisk ting og sige, vi skal kunne tvinge dig til det. Og i USA, der bliver det jo i høj grad præget af, at de har muligheden for det, og så er der nogen, der gerne vil tage den mulighed. Jeg henter der bare en lille smule juristeri i det her. Hvor I taler på noget forskelligt. Sådan er opfattet jeg det i hvert fald. Den der løsning deroppe, er den ikke lovlig i Danmark? Fordi jeg tænker mere på, at det er en grundejer, som gerne vil træde ud af kloakfællesskabet. Og laver sådan en løsning der. Så er grundejeren jo frivilligt trådt ud. Holder alle det almindelige regnvand ind på sin egen vand. Og så er der kun de her ekstreme hændelser, at det løber ud på offentlig vej.
Er det ikke lovlig løsning? Det er jo ikke, altså jeg tror, at nogle forsyninger vil sige, at de vil slet ikke modtage noget vand under nogen omstændigheder. Det er lidt illusorisk at tro. Det sker jo, at i de hændelser, at vandet fra det offentlige på vejnettet løber ind på grundejerens grund. Men du skal jo ændre mig til. Det må det godt. Det må det godt. Og jeg lige en anden kunne vi ikke lide, at Marina gør sig? Oplæg for alle. Og så tager vi diskussionen bagefter, fordi der er energi her. Så husker vi det her, om man må det, eller om man ikke må det, ikke? Ja. Og så tænker jeg lige, vi har altså det her ude fra Brøndby. Det er billeder fra Lindevang i Brøndby. Det her, det er overløb fra en, jeg mener det er en maskine, de har herinde i forhaven. Så løber det ud her, og så kan det altså løbe den her vej lige hen over fortovet ud på offentlig vej. Hvor de så også har lavet nogle vejbede. Og så har de taget et andet billede med det på bagsiden af et hus, hvor de infiltrerer på græsplænen. Det er nærmest usynligt, de har bare lige hævet en vold der rundt. Er det ikke rigtigt, Dan? Er det sådan, jo, det er jorden for et regnbede, som er så smart. I stedet for at køre det bort, og det koster en bunde, så lægger man det dernede, så kan du tilbageholde den. Så er der en masse volumen her på græsplænen. Ja. Ja. Men her der er der altså lavet sådan her ud på vejen med det, der ikke kan være derinde. Ja. Okay, her det er lige sådan lidt forestilling om, at man kunne måske også godt udvælge nogle ikke så trafikerede veje, nogle villaveje måske, og forestille sig, at de blev omdannet til en slags blå-grønne parkveje, kunne man kalde det. Hvad? Vandvej, ja, det kunne nemlig blive en vandvej. Hvor altså under normalregn, så er tanken, jamen der kan vandet fra vejen her bare sive ned i de her vejbede. Men hvis der kommer rigtig meget vand, og det er så også tænkt, at det kommer fra et større opland, men hvor lige præcis denne her vej skal omdannes til et bassin, så kan vandet få lov at stue op her på tværs under den blå streg der, og så får man altså for hver meter vej, så får man måske en kubikmeter vand eller sådan noget, magasin. Og så skal de her folk selvfølgelig kompenseres på en eller anden måde. Men altså, der er måske nogle muligheder for at tænke vejnettet med. Så vil jeg lige sige 2 ord om forurening, fordi som vi var lidt inde på tidligere, så er det jo ikke helt rent det her vand der. Det er en by, og i tørværsperioden, så er der alle mulige forureningskilder, som hober forurening op på byens overflader. Pesticider, bilos, patogener af forskellige art. Der er også noget, der driver ind fra området. Vejsalt er et stort problem, og når så regnbyen kommer, jamen, så bliver byen skyllet ren, og det vand, der så strømmer af, det så kan være ret beskidt, og det afhænger blandt andet af, om det stammer fra vej eller fra tage. Og der er så en masse forskellige stoffer, man kan være bekymret for, hvis de havner ude i vandmiljøet. Så det er måske en af dem, som jeg synes er sådan lidt en showstopper. Vi skal have ordentligt styr på det vand her. Der var vi også lidt inde på, om vi bare skal et stort rør ud i Øresund, eller om vi bare kan lukke det ud i et vandløb osv. Vi arbejder selv inde på KU med sådan nogle ikke-kemiske metoder. Vi prøver at dokumentere, at man kan optimere den her muldjord, så den er god til at tilbageholde regnvandet, og vi arbejder også med noget, vi kalder dobbeltporøs filtrering, hvor vandvolumenet det bevares, og så kan man lukke noget rent vand ud i et vandløb for eksempel. Men der er i hvert fald et område her, men hvor Danmark faktisk er ret godt med. Der foregår på flere universiteterne, der foregår der nogle rigtig spændende forsøg med rensning af regnafstrømning. Og så er der det her med, at vi gerne vil have en god proces. Og det er ikke noget, jeg sådan skal tale om. Jeg vil bare sige, at det er folk, der har styr på det med kvantiteten. De skal arbejde sammen med folk, der har styr på det med kvaliteten. Det her det er altså nogle kloakingeniører, og det her det er nogle miljøkemikere og nogle biologer. Og så skal der hele altså også passe ind i en by, hvor der skal være rart at være. Så der skal også byplanlæggere og designere og æstetikere og eventmager og sådan noget. De skal altså også kunne se sig selv i sådan et samarbejde. Så det er en masse forskellige discipliner, der skal gå op i en eller anden højere enhed. Og, så kan jeg ikke huske, om jeg... Jo, så til allersidst lige et eksempel på noget af det her med innovation, fordi jeg synes, der er rigtig mange spændende projekter i gang, og der er garanteret mange ting, der slet ikke er opfundet, fordi vi ikke har stillet spørgsmålet. Så hvis man nu tænker ens miljømilliarder eller klimatilpasningsmilliarder koblet sammen med ens erhvervsstrategi, så kunne det jo være, at man kunne få noget til at gå op i en højere enhed. Og her der er det jo, at man som kommune står med et behov, og dermed er en, der kan efterspørge innovative løsninger. Og udfordringen er så at få defineret en vej hen til det marked, hvor ens virksomheder kan få solgt tingene. Og jeg ser det lidt som, at man har 2 kæder, der skal spille sammen, altså hvor det offentlige er en rigtig vigtig efterspørger, men hvor vi så skal have opbygget en videnskæde, der skal være i samspil med en virksomhedskæde.
Og der er jo så en masse forskellige steps fra en idé til en proof of concept, til en prototype, til en test, og til man har noget, der kan komme ud på markedet. Og der er en masse forskellige aktører, der kan hjælpe med både at facilitere og finansiere. Så er der også penge at hente, hvis man begynder at tænke innovationen ind i det. Og det eksempel, jeg vil give det her, det er Valby, og det er Folehaven. Vi har 45.000 biler i døgnet ind hver dag. Der bor mennesker i de lejligheder lige her ved siden af. Det er boligforeningen 3B. Ideen er så at sige, okay, det er ret svært at afkoble tagflader, fordi der ikke er særlig gode pladsforhold. Det er også ret svært at håndtere vand fra vejen. Det er meget beskidt, og der er igen manglende plads. Hvis nu vi opfinder en grøn skærm, en klimaskærm, og det har vi så lige fået penge til, som kunne fremstilles industrielt, så kunne det være, at vi kunne lave et volumen, hvor vi kunne have noget midlertidig forsinkelse, så vi kunne fange vandet fra tagfladerne på naboejendommene, og vi kunne fange vandet fra vejen, rense det og sende det ind i et magasin, hvorfra det så enten kunne bruges til at vande sådan en grøn skærm, eller bruges som til forsyningsformål til toiletskyld og tøjvask i ejendommen. Samtidig så kunne man lave et rart rum herinde for de mennesker, der bor her, og for de folk, der er de bløde trafikanter, hvor der er lidt mindre støj, og hvor luften er lidt bedre, og hvor der sådan mentalt er rart, fordi det er som et grønt rum. Ja. Ja. Og vi har fået penge til det nu, men om det kan lykkes, det ved vi ikke. Det er samarbejde med Teknologisk Institut og faktisk også Københavns Kommune. Og, ja. Ja. Meget spændende oplæg.